Velkommen til de 4 musketerer. Vi er de grinende spektakler. Med i dag har jeg til venstre Sara Stabarowsko. I toppen har jeg Rikke Christiandovic. Og til venstre har jeg min egen skøre medvært, Sissi Christensen. Ja, vi er samlet her live fra Mallorca, hvor vi i dag skal prøve at høre om, hvordan man drikker champagne. Sissel, vil du vise det? Nu vil min smukke medvært, Sissel Christensen, vise, hvordan man drikker en champagne med sodavand. Har tungen lige i munden. Har den lige i munden. Og drik. Det var alt for i dag. Vi vil gerne byde jer alle sammen velkommen i næste uge, hvor vi skal lære, hvordan man får en rugbrødsmad.